Hej, rigtig hjertelig velkommen her til danjohansson.dk. Jeg har lavet den her lille video, fordi jeg gerne vil gøre reklame for min bog, Glasplaneten. Nu skal du bare se her. Sådan ser den ud. Virkeligheden bag virkeligheden hedder serien, og første bog i serien hedder Glasplaneten. Hvorfor skal man læse den her bog? Det skal man, hvis man interesserer sig for science fiction, og det skal man, hvis man interesserer sig for spiritualitet, og det skal man så deltid også, hvis man interesserer sig for, hvor menneskearten ser ud til at bevæge sig henad. I virkeligheden bag virkeligheden, første del, Glasplaneten, der har jeg i et fiktivt univers, som er sat i starten af år 2100, beskæftigede mig med at beskrive menneskets udvikling. I virkeligheden kan man sige, at bogen er en analogi over den tid, vi lever i. På ydersiden, og sådan er det gerne med science fiction, så er der nogle handlingslag, nogle overordnede fortællinger, og nedenunder den overordnede fortælling, der er, som det er med al god science fiction, virkelig noget at tænke over, og kritik af det bestående system, det bestående samfund, og samtidig også nogle tanker og idéer omkring, hvordan vi kan gøre noget ved de problemstillinger, som er ved at kvæle rigtig mange af os i en strøm af propaganda og vildledning, og faktisk nogle meget gammeldags og fastlåste forståelser af, hvad virkeligheden er, i forhold til, hvad man har fundet ud af sidenhen. Historien i Glasplaneten handler dybest set om den her fordrukne likvideringsagent Raymond Byrne. Raymond han får sit livs største mission, synes han selv, i form af en likvideringsjob, hvor han skal tage til Glasplaneten, som er sådan den eneste planet, jorden har kommunikeret med indtil videre, den eneste planet med liv, vi har fundet på og mødt på det tidspunkt her. Han er meget opsat på at klare sin mission, som i grove træk, jeg skal selvfølgelig læse detaljerne, men som i grove træk ud på, at han skal opspore en terrororganisation for den efterretningstjeneste, han arbejder for her på jorden. Og der skal han likvidere medlemmerne af den her terrororganisation, og så dels deres leder af terrorgruppen, der hedder Robert Englund. Han er meget opsat på det her, fordi at hvis det lykkes for ham, så får han det, der hedder et særligt medaljetillæg. Hvilket vil gøre, at han kan vende hjem til jorden, ikke alene som en helt, men også kan få lov til at tilbringe sin tid med det, han elsker, som er prostitution, ikke sin egen, men andres, som man holder meget af at købe, og alkohol og stofmisbrug, som er populært naturligvis i et godt dystopisk fremtidsunivers. Det andet spor, som er i bogen, handler om en journalist, der hedder Thomas Spinner. Thomas Spinner han får et nervesammenbrud på et sexhotel i en storby, der ligger der ude i fremtiden, som bliver kaldt for Shangri-La. Det er et ret grotesk navn, når først man lærer historien og byen og den fremtidsverden bedre at kende. Men alligevel så er det altså fra den her by, vi møder Thomas Spinner, den her nedbrudte journalist. Han er fuldstændig opslugt af, eller blev, hvad kan man sige, han er gået til bunds i den her korrupte verden, hvor hans job har været at iscenesætte og sælge den her korruption i form af såkaldte artikler, og altså han har selv troet på det, han lavede til at starte med, men han er blevet mere og mere desillusioneret undervejs af sit arbejde med at fremstille de her elendigheder, og vil dybest set hele tiden fremdrive en virkelighed og vedligeholde en virkelighed fyldt med elendighed. Så på det tidspunkt, vi møder ham i historien, der er han, får han faktisk sit livs nervesammenbrud, som jeg var lidt inde på før. Og han føler sig kaldet igennem en meget stærk drøm, han får. Føler han så kaldet til også at rejse til Glasplaneten. Og han ønsker at møde Robert Englund fra den her terrororganisation, lige så meget som Raymond gør. Forskellen er, at Raymond jo ønsker at dræbe Robert Englund, mens Thomas tager op for at prøve at forstå ham.
Undervejs i den her roman opdager man så rigtig mange ting om, hvad virkeligheden egentlig er for en størrelse. I hvert fald, hvordan den nogle gange bliver iscenesat. Vi kommer til at lære lidt om, hvordan politik bruges til at og nogle gange fremme nogle dagsordner, der ikke er til vores allesammens bedste. Og vi lærer, hvordan frygt bruges til at sælge den her politik med, hvordan frygtmyter bruges til at sælge der virkeligheden. Og derudover kommer vi også i kontakt med en masse spændende rumvæsener naturligvis, når vi kommer til Glasplaneten. Og det er en bog, hvor der er en blanding af humor og action og spænding. Og også kærlighed, kan man sige på sin vis. Ikke mand-kvinde, som vi kender det, men måske mere mellem Thomas og en lille ung hundhion, som han kommer til at holde meget af. Som han svarer til en lille pige her på jorden, som han forskellige omstændigheder kommer til at lære at kende og holder meget af. Kommer til at holde meget af. Hvad der ellers sker i bogen, synes jeg, du skal læse selv. Det her det er sådan en opridsning af nogle af de elementer, du vil kunne møde i bogen. Men jeg kan fortælle, at det er en historie, som i den her første del af virkeligheden bag virkeligheden, forsøger at beskæftige sig med, hvorfor mennesket selv er bange, hvorfor mennesket selv lider af angst. Ofte har angstlignende forestillinger om verden. Og det er dybest set en bog om menneskets frygt på den ene side set, og hvad der fastholder os i den frygt. Og også om alle de andre ting, om den politiske dimension af jordens nuværende den politiske dimension af jordens nuværende konstitution, kan man sige, af jordens nuværende situation. Så det er en bog, der har rigtig mange dimensioner, samtidig med, at det egentlig er en relativt klar historie. Og jeg synes, du skal prøve at gå ned i din boghandler og bestille virkeligheden bag virkeligheden, Glasplaneten, hvis du interesserer dig for den her blanding imellem, hvad vi ser på det ydre i form af frygtpolitik og manipulation, alle de her nye neoliberale tanker, vi ser alle vejen, politikere, der ikke rigtig ser ud til at passe deres arbejde, ser ud til at passe nogle andre dagsordner end vores. Hvis du interesserer dig for en større dybde end det umiddelbare, som medierne præsenterer dig for, og hvis du også har en nysgerrighed og en åbenhed over for den spirituelle dimension af livet, fordi som du vil opleve i den her bog, så tror jeg, at mit forfatterskab kommer meget til at kredse om den her blanding mellem den ydre og den indre virkelighed, det som vi får at vide, der er, og hvad der så rent faktisk er, der udgør vores virkelighed, som ifølge mine i hvert fald oplevelser og mine erfaringer i mit liv, viser sig at være meget mere omfangsrig, end vi regnede med. Og her snakker jeg om virkeligheden, og hvad den går ud på. Så skamløst, som det her videoklip er, vil jeg slutte lidt, som jeg begyndte med igen at vise dig, hvad det er for en bog, du selvfølgelig skal gå ud og købe. Både for at få en rigtig god læseoplevelse og nogle, forhåbentlig nogle morsomme og inspirerende stunder. Og selvfølgelig for at gøre mig så rig en dag, det er jeg ikke nu, men en dag, at jeg kan bruge rigtig meget af min tid og mit liv på at skrive flere bøger til dig, researche mere, fortælle mere om de her ting, som du også kan finde her rundt omkring på mit website. Og jeg tror, det er meget vigtigt i den tid, vi lever i nu, at vi alle sammen begynder at tale vores sandhed. Og det er det, jeg blandt andet gør med den her video, og i høj grad gør med den her bog, Glasplaneten. Virkeligheden bag virkeligheden, første del, Glasplaneten. Jeg glæder mig til at møde dig igennem boghandleren, og igennem ordene og igennem litteraturen. Jeg håber, du vil give bogen en chance og anbefale den til alle dine venner, hvis du kan lide den. Og så kan jeg fortælle dig, at jeg er ved at skrive på fortsættelsen til dig, som måske er nysgerrig på, hvad der kommer til at ske med Thomas, og med Raymond, og med Robert, og med lille Kierna, og med alle de andre, som man møder her for første gang i Glasplaneten. For det er som sagt kun første bog
i en trilogi, i en meget, meget stor fortælling, som kommer til at kredse om livets helt store spørgsmål på en forhåbentlig underholdende, actionmættet og inspirerende måde. Tak fordi du kiggede forbi, og du er altid velkommen igen, og vær aldrig bleg for at sende en kommentar, uanset om du er enig eller uenig med det, jeg siger her, så er jeg interesseret i også at lære din sandhed at kende. Tak skal du have.